Hjertelig velkommen til Energitte, hvor du får tips til at booste din energi, glæde og begejstring. Intet er vigtigere, end at du tager ekstremt godt vare på dit energiniveau, fordi alt hvad du gør i hverdagen, det påvirker din energi, og din energi påvirker også alt hvad du gør. Så lad os sammen smøge ærmerne op og komme i gang med dagens tema, der er iværksætteri og energi. Og når jeg skal tale om iværksætteri og energi, så kan jeg selvfølgelig ikke invitere andre end serie iværksættere, internetguru, YouTube-konge og tusind andre ting. Martin Thorborg, tusind tak, fordi du gad at komme i dag. Tusind tak, fordi jeg var. Og Martin, jeg vil lige lægge ud med en lidt personlig vinkel her, fordi at årsagen til, at jeg overhovedet sidder her i dag, det er faktisk dig, og det ved du slet ikke noget om. Men for rigtig mange år tilbage, der så jeg dine YouTube-videoer. Det gør jeg stadigvæk. Og der var en video, hvor du sagde, at man skulle gøre det, man havde lyst til, og gå efter sine drømme. Og du sagde blandt andet, at det er gammel verden, gammel paradigme, det her med at sidde, for eksempel hvis man vil lave tv, og vente på, at DR eller TV2 kontakter dig, eller hvis du gerne vil lave radio, så lad være med at sidde og vente på, at P3 de, giver dig en opringning. Du kan selv lave podcast, du kan selv sætte dig ud i din bil og lave en YouTube-video med det samme. Lad være med at vente, til du bliver super til at redigere og alt det her. Det er slet ikke det, det handler om. Kom ud med det, du har på hjertet. Og jeg så din video, hvor du bare sad og råbte ind i et kamera ude i din bil, og så tænkte jeg, det der, det vil jeg også. Du inspirerer mig sindssygt meget. Og det er faktisk derfor, vi sidder her i dag, fordi at direktøren for det hele her for Mediehuset, hans kone, så mine YouTube-videoer, og han kiggede lige over skulderen. Så det kan føre til mange ting, det her med at kaste sig ud i tingene. Det er jeg glad for. Så tusind tak for det i hvert fald. Og jeg inviterer jo folk herinde, der giver mig energi på den ene eller den anden måde. Og det, du især står for i min verden, det er den der just do it-energi. Kom nu i gang. Lad være med at sidde og vente, til du er til helt perfekt til, at du sætter i gear. Har du altid haft den der iværksætterånd selv? Jeg har altid været meget passioneret omkring de ting, som jeg godt kunne lide at lave. Og så har jeg været rigtig god til at lade være med at lave de ting, som jeg ikke kunne lide at lave. Så derfor fik jeg meget blandet karakter i skolen. Okay. Så jeg har altid brugt rigtig meget energi på at lave ting, jeg synes er sjovt. Ting, som gør mig glad. Og når man synes, at ting er sjove, og det er noget, der gør dig glad, så bliver du også god til det, tror jeg. Og så det hænger meget godt sammen. Og jo bedre du bliver til det, jo gladere bliver du også for det. Og sådan, bliver det bedre og bedre. Ja, så du vidste allerede måske i folkeskolen, at du skulle være iværksætter selv? Nej, absolut ikke. Hvornår fandt du ud af det? Jamen meget sent egentlig. Det var simpelthen fordi, at jeg boede på gymnasiet og handelsskole og alt muligt andet. Det hele gik galt. Jeg kunne ikke rigtig blive noget af det, jeg gerne ville. Alt, hvad jeg gerne ville, det var noget, der krævede lange uddannelser. Og lange uddannelser, det med min blandede karakter, duede jo så ikke rigtigt. Til sidst tænkte jeg bare, Martin, du er så dum, så du er nødt til at blive iværksætter. Det blev okay, så hvad er det for nogle egenskaber, man skal have for at være en god iværksætter? Altså, du skal være optimist, først og fremmest. Altså, du skal hele tiden tro på, at i morgen bliver bedre, fordi det er rigtig hårdt i et stykke tid. Og så skal du være god til at finde noget at lave, som du synes er fedt. Lidt sådan kvæg det, jeg sagde før. Altså, find en eller anden, dyrk din passion. Hvis du er god til at sælge, så lav en virksomhed, hvor du skal sælge en hel masse. Hvis du er glad for uger, så sørg for at komme til at lave noget med uger, eller hvad ved jeg. Så det er sådan meget det. Og så tror jeg, man skal leve også med at tage en dag ad gangen og tænke, nå ja, altså, det går jo sådan i dag, men i morgen, så bliver det bedre. Så bliver det bedre. Og så giver man en god, giver en ordentlig gas. Ja, og jeg taler jo med flere ude i virksomheder, hvor jeg kommer ud og holder foredrag og så videre, coacher medarbejdere, som faktisk siger, jeg vil egentlig gerne i gang med at gå efter min drøm. Jeg er passioneret om uger og kunne tænke mig at starte mit eget urefirma, eller hvad det kan være. Og jeg plejer altid at sige, at det er jo super godt at gå efter sin drøm, men man skal selvfølgelig også have en eller anden form for strategi. Altså det her med at sige sit job op i morgen, og så ikke vide, hvordan man betaler huslejen. Ja. Det der er måske lidt manglende tryghed i, og det kan jo godt gå galt. Så... Det er meget typisk, fordi folk er bange for at blive iværksætter. De tror, det er et eller andet helt specielt. Og på den måde, så siger de, jeg tør ikke sige mit job op. Og jeg siger, altså, de laver for store skift. De går ned i banken og spørger, om de kan låne 1 million. Det får de nej til. Og så kan ligesom stå og sige, så kunne jeg ikke blive iværksætter. I stedet for at sige, okay, der er ikke nogen, der siger, man skal sige sit job op. Rigtig meget af det, man kan have i dag, hvis man, altså, man kan lave en webshop for eksempel, man kan lave masser af ting, så hvor man godt kan arbejde 8-4 et eller andet sted, og så lave det om aftenen og i weekenden. Yeah. Så mit bedste råd er, lad være med at sige jobbet op. Start det op stille og roligt, og måske hvis man havde tænkt sig at lave et hestestutteri med en masse heste, så start med at sælge ridepiske importeret fra Kina i en webshop om aftenen, og se, at det med at være iværksætter, det er noget. Yeah. Og så stille og roligt se, at
og når der så er gået et år, der to, det begynder at gå godt, så er det meget lettere at gå ned i banken og låne pengene til at købe den første hest, eller hvad det nu er, man har lyst til. Ikke? Så start det op stille og roligt. Og jeg er så glad for, at du siger, at det er faktisk lidt ikke så svært, som der er mange, der tror. Mm. Og det er jo det fantastiske i den tid, vi især lever i dag, hvor du kan starte en webshop for forholdsvis små midler. Ja. Du behøver ikke at gå ud og låne millioner og milliarder i banken. Og jeg tænker også, jeg vidste, at jeg gerne ville leve af at holde foredrag på et tidspunkt, men jeg vidste jo også, at jeg kunne ikke leve af det fra day one. Mm. Så jeg startede jo med at få job som aerobic-instruktør, imens jeg studerede på universitetet, og så begyndte jeg at holde nogle foredrag på deres slankehold, og du ved, den vej bygde stille og roligt op. Så det du siger med, hvis der er et eller andet, du brænder for, jamen hvis du brænder for kunst, så kan det måske være at stå i kantinen i Statens Museum for Kunst, eller nu siger jeg bare et eller andet, for at du kommer inden for dørene. Yeah. Fordi de mennesker, du møder, når du er inden for dit felt, det er nogen, der kan hjælpe dig videre måske til næste step. Ja, man skal sende retning på tingene og så sige, okay, alt hvad du bringer mig lidt tættere på målet, det er okay. Ja. Og så leve med, at du måske ikke tager det der giant leap op til målet inden for et år eller to, men siger, okay, så tager vi baby steps stille og roligt, og en eller anden dag, så skal jeg fandme nok nå det. Ja. Og det gør de fleste, der sætter sig sådan et mål. Ja. Jeg var selv rystende nervøs, da jeg skulle gå fra at være lønmodtager og til at skabe min egen foredragsbiks, fordi jeg tænkte, hvad hvis jeg nu ikke bliver booket og sådan noget. Men det, jeg blev overrasket over, det er jo, at de 8 timer, man bruger på et normalt job, det er de fleste bruger, det er rigtig, rigtig lang tid til at sidde og udvikle det, som du er bedst til. Så det i sig selv, det kan jo være måske motiverende nok til, at man kommer i gang med at skabe et eller andet, om det så bare er, at man har fri hver onsdag fra det faste job, man har nu, til at begynde at bygge det andet op. Jo, men jeg tror også, man skal sige, at altså nu er jeg en af landets dyreste erhvervsforedragsholdere. Da jeg startede op, jamen, altså, jeg fik ikke engang 3 flasker rødvin. Og så senere hen fik jeg 3 flasker rødvin, og jeg kunne selv betale min busbillet. Ikke? Og stille og roligt, ikke? Så begyndte jeg at arbejde mig opad. Det samme med videoen. De første videoer, jeg lavede, der var ikke nogen, der så dem. De første 100, tror jeg nærmest, ikke var nogen, der så. Ikke? Nu har jeg lavet 600, ikke? Og nu er jeg tror, jeg runder 2 millioner. Visninger på dem efterhånden. Ikke? Og det, jeg tror, rigtig mange giver op i starten. Stå og holde foredrag uden at få penge for det. Måske ikke engang for den målgruppe, man drømmer om, er hårdt. At sidde og kigge ind i kamera og lave videoer for sig selv og lægge dem på, og ikke få en eneste view på det, er også hårdt. Ikke? Men det er lidt det, at hver form for mål, der er værd at sætte, så er jo en maraton og ikke et 100 meter løb. Man bliver nødt til at sige, hvor er det, jeg vil hen? Og så stille og roligt arbejde sig hen. Ikke? At det er ligesom succes, og hver form for succesfuld arbejde, det er jo som en aktiekurs. Det er jo ikke noget, der bare går opad. Det er jo sådan noget, der går opad. Når man kigger på det, går du i takker opad. Og ofte så kommer man ned og siger, ikke bare går det lige ud, det går tilbage, det går den forkerte vej, men så skal man bare vide, jamen det betyder ikke noget. Man skal blive ved og ved, og så kører den op igen, og sådan går aktiekurven opad. Og selv sådan noget som Apples aktiekurve har jo gået sådan her opad. Der er ikke noget, der bare fortsætter sådan opad. Nej. Så man skal også kunne tåle modgangen. Det skal man kunne, og det leder mig over til, jeg kunne godt tænke mig at vide, Martin, i din proces, når du starter noget op, for eksempel YouTube-videoer eller en virksomhed, hvilken del af processen, altså fra at du er lille og går i gang, og du har en view, til at du nu har, hvad var det, flere millioner, ikke? Hvilken del af processen giver dig egentlig mest energi? Er det opstartsfasen, eller er det, når det bare kører? Altså, jeg får meget energi af at få ideen, og så for at holde energien, snakker jeg meget om min idé med alle mulige forskellige mennesker. Altså, fordi hvis man bare sidder med den derhjemme og er bange for at dele sin idé med nogen, og frygt for, at nogen tager den, eller man synes, den ikke er interessant nok, jamen, så kommer man glip af en frygtelig masse input fra andre mennesker. Man går glip af den energi, man får ved at dele med andre mennesker. Man fortæller om sin idé, og det giver energi. Så får man noget tilbage, som gør godt og skidt, og så forfiner man sin idé, og sådan går man og arbejder med den. Den proces, synes jeg, er utrolig interessant. Ja. Og så må jeg tilstå den næste del, der hvor man begynder at få feedback fra kunder eller seere, at de kan lide det eller ikke lide det. Det er fedt, ikke? Altså, det synes jeg er rigtig sjovt også. Ja. Jeg hørte engang et interview med dig, og nu må du korrigere mig, hvis jeg ikke siger det helt korrekt, men du fortæller, hvad for en følelse du sad med, dengang du havde solgt, var det UBI, hvor du havde fået x antal millioner, du har aldrig været så velhavende før, og det var en tomhedsfølelse, og det er derfor, jeg synes, det er lidt interessant at høre, hvor i processen får du egentlig mest energi, fordi der havde du jo noget kronen på værket, om man så må sige, millionerne vælter ind. Prøv at dele lidt. Hvorfor var det ikke den ultimative succes, som iværksætter for dig? Jeg tror faktisk, de fleste mennesker oplever det samme. Man har et mål, man sætter sig,
Og selvfølgelig i det øjeblik, man når målet, er man stolt, men det skaber også en tomhed, fordi altså, det, man opdager, det er jo, at det er jo vejen til målet. Det er jo ligesom dem, altså livet, hvad er det, vi skal bruge det til i realiteten? Ja. Er der et mål i livet? Målet i livet er jo ikke målet herude. Målet i livet er jo hver eneste dag, altså at gøre den så god som muligt. Og det tror jeg er vigtigt, og sådan er det også i hvert andet projekt, ikke? At det er skønheden i hver eneste dag. Og når man så står på toppen, det er jo det samme. Altså folk, der ikke har prøvet det, tænk bare på at vinde i Matador for eksempel. Ikke? I det øjeblik, man vinder, yes! Og så er det bare, okay, det var det. Ja. Så pakker vi spillet sammen og putter det ned i kommoden igen. Ikke? Og så opdager man, at det fede var ikke at vinde. Det fede var at sidde og spille. Det fede var at snakke. De små sejre, de små nederlag i løbet af spillet, det var det, der var hele formålet. Og ikke at sidde med banken til sidst. Og det er jo den fornemmelse, jeg sad med, som jeg tror, jeg bedst kan sammenligne med at sidde og spille vinde et spil Matador, der så bare ikke er en enkelt aften, men som måske har været 10 års spiller Matador. Ikke? Men det er jo det samme. Ja. Var det fordi, du var bange for, at du mistede den der sult, som vi kan mærke, du har, når du fik alle de penge der? Nu behøvede du måske ikke at arbejde og skabe noget nyt. Ja, altså jeg må indrømme, at en meget stor del af min hverdag, det der giver mig energi, det er også frygten for ikke at lykkes. Og hvis man har 100 millioner kroner, hvordan kan det så ikke lykkes? Altså, jeg kan bare huske, at jeg sad og tænkte, så er det da ikke sjovt at gå ud og holde foredrag for, lad os sige, det var det, jeg tog 15.000 kroner dengang, for eksempel. Ikke? Ja. Hvad fanden skulle jeg gøre det for? For 15.000? Altså, hvad er det i forhold til 100 millioner, for eksempel? Så tænkte jeg, okay, hvis jeg skal lave det næste firma, så kan jeg jo ikke starte i en kælder, det ville jo være latterligt. Så skal jeg jo starte på en eller anden fin adresse med et fint skrivebord og en masse mennesker. Og så, det ved du ikke, altså, det er jo ikke det, der tænder dig. Jeg tænder mig jo ikke at sidde med alle de der fine. Jeg vil gerne starte fra bunden af, men så skal jeg begynde at lægge handicap på mig selv som anden dogmefilm, for ligesom at lade som om, jeg ikke har nogen penge eller hvad. Jeg kunne ikke definere mig selv og tænke bare, alt det, jeg lyste, det er jo i kælderen. Det er jo det at få det op af kælderen. Men nu er jeg jo endegyldigt, troede jeg, op på toppen. Hvad så? Ja. Og det skabte ikke bare frustration. Altså, jeg vil våge den påstand og sige, at jeg havde nok simpelthen en depression i princippet. Er det rigtigt? Det er svært at forestille sig, at dig overhovedet kunne komme i nærheden. Så depressiv, som jeg kan, måske. Det var en hård omgang. Det lyder fuldstændig åndssvagt, at der ikke, jeg forventer, at der ikke er nogen, der sidder ondt af mig, at jeg sad og havde det på den måde, fordi det er jo rarere at være rig og ked af det, sikkert. Men jeg synes egentlig, at det, der er interessant i din historie, det er netop den der fokuset på rejsen, og at selvfølgelig skal vi også huske at fejre vores succeser, når vi så vinder Matador. Men det er jo det der med at komme derhen, der er det sjoveste. Og du sagde også, at det, der driver dig enormt meget, det er, at du rent faktisk risikerer ikke at lykkes. Altså det der frygten for at fejle. Og jeg siger jo altid, at vi er motiveret af to ting. Vi er motiveret af et ønske om at nå hen til glæden og komme væk fra smerten. Ja. Og jeg oplever egentlig, at de fleste af os, vi er faktisk mere motiveret af at komme væk fra noget, end at komme hen imod noget, hvis vi skal tabe de der 10 kilo, eller hvad det nu er. Vi vil bare væk fra at være fede. Vi tænker måske ikke så meget på at være bikiniparat eller et eller andet. Ikke? Kan du ikke genkende til den der med, at smerten, det er, hvorfor tror du, det er så stor en drivkraft for dig, for eksempel? Jamen, jeg tror frygt. Altså, det er jo lidt det samme. Altså, hvis vi sidder og ser en film i fjernsynet, ikke, så vil vi også helst have, der er frygt og smerte. Altså, man kunne ikke forestille sig en film, der bare var hyggelig. Det ville være røvsygt. Så jeg tror, konflikten og dramaet, det er jo det, der driver os i vores liv på en eller anden underlig årsag. Altså, en dag, hvor der kun har været gode ting, hvis der er mange af dem, så begynder det at blive kedeligt, ikke? Så vil man sidde og sige, skal man ikke have lidt spænding her i tilværelsen? Hvorfor dyrker folk ekstremsport, ikke? Og hvorfor spiller folk i det hele taget? Men det er jo netop, det er jo ikke for at vinde, det er jo fordi man også kan tabe, ikke? Og jeg tror, så sætter man sig de her ting. Ja. Altså, så det er jo noget, der ligger menneskeligt i os, ikke? Og jeg må indrømme, at jeg er meget, meget motiveret af frygten. Altså, når jeg er bange for, at jeg ikke kan betale løn til mine medarbejdere den første, og alt det der, det motiverer mig helt vildt til at gøre en ekstra indsats. Hvordan undgår du ikke at blive stresset over det? Fordi hvis jeg var i tvivl om, at nu har jeg ikke nogen ansatte, for jeg er sådan en soloprenør, der kun har mig selv, ikke? Men hvis det var, at jeg skulle betale løn til de ansatte, jeg ikke vidste, hvor det skulle komme fra, så ville jeg ikke kunne sove om natten. Jamen altså, jeg har interviewet rigtig mange iværksættere, der har haft succes, og de kommer sådan set med nogenlunde den samme forklaring på alle mulige forskellige måder. Men Thomas, jeg mødte på Hawaii, der har lavet et kæmpe møbelhus, han sagde, når jeg er i problemer, så står jeg 2 timer tidligere op og går 2 timer senere i seng. Ikke? Ja. Det handler sådan set om, at der er 24 timer i døgnet, og man kan faktisk arbejde næsten med alle sammen, og man kan næsten overkomme alt med tid, hvis man virkelig giver den gas. Så jeg tænker simpelthen bare, jamen, så må jeg bare arbejde hårdt. Jeg må simpelthen, altså på en eller anden måde skal det lykkes mig. Og jeg bliver enormt kreativ, når jeg bliver bange.
Okay, ja. Så det er en kreativitetsenergi, som du kan bruge. Hvordan fylder du energi på dig selv, når du skal kunne holde til at arbejde de der 2 timer ekstra i hver ende? Hvor henter du din energi henne? Jamen, jeg tror, jeg ser sejren for mig. Altså ikke sådan, at jeg lukker øjnene og kan se mig selv sådan helt fysisk, men jeg bare, altså, når jeg starter et projekt, så afdækker jeg først, kan jeg leve med worst case scenario? Kan jeg leve med det værste, der kan ske? Kan jeg ikke det, så lad være. Okay. Så det afdækker jeg, før jeg starter et projekt. Ja. Og så tænker jeg, okay, jeg kan godt leve med det. Og gider jeg så? Er det fedt nok, det her projekt? Er den bedste til det? Er det mig, der skal lave det her? Og hvis jeg er enig med mig selv om, jeg vil være en af de bedste til at lave det her, ja. Og jeg ikke er bange for det andet, jamen, så behøver jeg ikke at blive bekymret. Og det vil sige, at det værst tænkelige scenarie har jeg allerede tænkt igennem, og det har jeg allerede accepteret i givet fald, vil kunne ske. Og det gør, at jeg kan bruge 100% af min energi fremadrettet på at løse de her forskellige problemer, i stedet for at bruge 50% på at kigge i bagspejlet og sidde og bide nej og tænke, åh nej, det går nok ikke, for jeg ved, hvad der sker, hvis det ikke går, og jeg er afklaret med det. Og derfor kan jeg bruge al min energi på at vinde, og derfor vinder jeg måske oftere end gennemsnittet. Ja, så det er noget med at sige, hvad er inden for min indflydelsesfære, og hvad er uden for min indflydelsesfære, og det værste, der kan ske, hvad kan jeg gøre ved det, og så lade resten gå i virkeligheden. Ja, så leve med den risiko, der er. Ja. Og hvis man ikke er villig til at tage den risiko, så skal man lade være. Ja. Altså, og det er klart, jamen, hvad er det værste, der kan ske, hvis jeg ikke kan betale løn den første? Jamen altså, worst case scenario går konkurs. Ja. Jamen så vil mine medarbejdere få løn fra en eller anden garantiordning, og så må jeg finde ud af, hvad jeg så gør. Ikke? Og Martin, det leder mig faktisk over til, jeg kan huske, jeg tror det var tilbage i 2004 eller 2005 eller sådan. Nu er jeg ikke så god med tid, men jeg arbejdede et sted, hvor du kom ud som foredragsholder inde i cirkusbygningen, og jeg kan huske, du talte om det der med, at når du skal være iværksætter i Danmark, så er du altså i et rigtig trygt sted. Ja. Altså, hvad er det værste, der kan ske, det er, at de kommer og slukker lyset nede i den kælder, hvor du har kontor, ikke? Så slemt er det ikke, og vi har lønmodtagerens garantifond og alt det her, så det er jo i virkeligheden et okay land at være iværksætter i. Jamen, det er godt, altså Danmark er et godt land at være iværksætter i generelt set. Ja. Der er jo ikke nogen land i verden, hvor du kan stifte et firma så hurtigt og så ubyråkratisk, som man kan i Danmark, og hvis man tror, der at det danske skattevæsen er slemt, så tag til USA og opleve noget, der er 10 gange mere kompliceret. En selvangivelse for en almindelig person i USA på 80 sider, alt skal udfyldes, og der er fælder i hele vejen igennem. I Danmark, vi skal ikke udfylde noget. Nej. Altså, det er så svinligt. Vi har det så godt. Vi har det faktisk rigtig godt, ikke? Ja. Og det gør, og det er der mange du har boet i Florida i 4 år. Ja, jeg har boet i USA i 4 år, så det kan jeg garantere dig for. Altså, for den for selvstændig, den er så stor, jeg mener det. Altså, vi snakker 5-6 cm papir, der tager 2-3 aftener bare at sidde og udfylde, hvis du vel og mærke ved, hvad du skal udfylde. Ja. Så, lad os lade det ligge. Der er bare mange iværksætter, der bliver irriteret, når jeg siger det, fordi at de har det rigtig godt med at gå og tro, at det er svært at være iværksætter i Danmark, og det er derfor, det ikke går særlig godt. Og der må jeg bare sige, nej, det er du dårlig. Ja, men jeg elsker din ærlighed. Og selvom vi har det så godt og trygt som iværksætter her i Danmark, så tog du til Florida i 4 år, og det er jo igen, du kan godt lide udfordringen. Mm. Du interviewede faktisk også en række iværksættere i udlandet, og de har jo så valgt at bosætte sig nogle steder, hvor der måske ikke er det sikkerhedsnet, som der er her i Danmark. Mm. Og jeg har lyttet til mange af de interviews, du har lavet rundt omkring i verden med iværksættere. Martin, hvad vil du sige er 3 typiske egenskaber, som du støttede på, der gik igen hos de iværksættere, som du interviewede? Hmm. Jamen, og vil du lige fortælle lidt om, hvad for en rejse du tog ud på? Ja, så, altså vi rejste lidt rundt i USA, min kone og mine 2 børn her og jeg. Og så tog vi til Hawaii og til Australien, New Zealand, Tasmanien, Filippinerne, Vietnam og Singapore. Så det var sådan nogenlunde rejsen, og der interviewede 32 danske iværksættere. Og jeg tror altså, for det første, det med at sætte nogle visioner, altså at tro på projektet, og sige, altså, det er ikke en option at fejle, jeg bliver ved. Altså. Og jeg tror faktisk, altså, det er egentlig den der med at blive ved, altså, det er den største. Jeg kan huske, at jeg snakkede med Kai, der bor på en lille bitte ø i Australien. Og den bliver oversvømmet hver 4 år, og så mister han alt, og han skal selv bygge det op igen. Det tager 4 måneder og så videre. Ja. Det er fuldstændig vanvittigt. Kai, han er 60 år gammel, ikke? Og jeg sagde, hvordan kan du leve med at vide, at alt, hvad du har bygget op over de sidste 4 år, bare forsvinder, skal du starte forfra? Og så var der den der med, så må han bare kigge på mig og sagde, when it gets tough, I start to chew. When it's tougher, I chew some more, and when it gets really tough, I chew, and I get it fucking done. Yeah. Og det var egentlig det samme, det der med at stå tidligere op og senere i seng, ikke? Altså, så det er at bare bygge den ene sten over på den anden og sige, nå, sådan er det. Yeah. Accepter det. Hvis jeg vil have succes med det, jeg laver,
så bliver jeg bare nødt til at arbejde, og målet er rigtig langt væk, men der skal jeg hen på den ene eller anden måde. Ikke? Og det tror jeg faktisk er den vigtigste egenskab. Og så en anden ting, det er jo tydeligt igen, og lidt det samme, som jeg sagde før, at alle er jo rejst ud med en passion og en drøm om et eller andet. Altså, det var danskerne, der rejste ud for at åbne en kæde af økologiske iskiosker i Californien, for eksempel. Ikke? Det var ægtepar, der rejste til USA for at stifte et urfirma, som i dag er blevet solgt for 1,3 milliarder kroner i Skagen Design. Ja. Ikke? Og det var blikkenslagerne, ikke? Som tog til Australien for at være blikkenslager. Det var der ikke også en tryllekunstner på et kryds? Anders tryllekunstner. Ja, jeg har stadig godt kontakt med ham. Er det ikke noget med, at han er på det der skib, hvor mange dage om ugen, og så tager han hjem og prøver at fortælle det? Ja, men altså, han er lige flyttet til Las Vegas faktisk. Der er han tættere på Texas, eller der, hvor han skal over afsted. Ja. Men han, hver onsdag, så flyver han ud til den mexicanske golf, og så border han sådan et krydstogtskib, og så tryller han for en 4-5.000 mennesker om aftenen. Og så flyver han hjem igen næste dag, når skibet går i havn igen. Ikke? Og det er hans job. Og så kan han gå de andre dage og hygge sig med det, han går og laver. Ikke? Ja. På den måde har jeg mødt rigtig mange mennesker, altså, som har haft drømme. Altså den, der havde gjort det vildest. Altså han havde lige solgt sit firma for knap 20 milliarder kroner. og dem, der havde det hårdest, det var nok dem, der havde iskioskerne. De lå sådan stadigvæk og sov på madrasser bag disken om natten. Ikke? Men, det sted, du godt kan lide at være, Martin. Altså, ja, det kan du sige. Altså, men det var super fedt at se den passion og energi. Ikke? Og der var ikke nogen af dem, der ville stoppe. Altså, der var ikke nogen, der overhovedet overvejede at stoppe. Ikke? Altså, og de var blevet overdynget med alskens ballade. Ikke? Og udfordringer, ikke? Men de rejser sig bare op hver gang. Og det synes jeg er et godt sted at slutte af, det er det her med, at selvfølgelig får du masser af udfordringer som iværksætter, det gør du uanset hvad du laver her i livet, men hvis du har passionen, P-vitaminerne, som jeg kalder dem, og drivet, så skal det nok også kunne lade sig gøre. Og så tænker jeg også, at vi skal huske, at der er altså over 7 milliarder, er det ikke efterhånden, mennesker i verden, og der er altså i hvert fald 1 million, der sikkert gerne vil betale for det, du har. Og give, sådan tænker jeg altid. Mm. Så du kan sikkert godt finde eksempler på masser, der ikke går op i ridning, hvis det var ridepiske, du vil sælge. Men hvor mange har du egentlig brug for at kunne leve af det? Mm. Så tusind tak, fordi at du kom ind til en samtale om iværksætteri. Jeg håber, at der er endnu flere derude, der har fået blod på tanden, Martin, og går i gang med at gå efter deres drømme og virkelig gøre dem. Lave tak, fordi jeg måtte komme. Jamen selv tak. Og tusind tak, fordi du så med derude. Husk nu på, at der er kæmpe forskel på, at du ved, hvad du skal gøre, og så på, at du gør, hvad du ved. Så inden for de næste 24 timer, der vil Martin og jeg gerne invitere dig til at tage en eller anden form for handling. Du kan for eksempel gå ind på Martin Thorborgs hjemmeside, gå ind på hans YouTube-kanal, se nogle af hans videoer, måske skrive ned, hvad er det, der giver dig energi? Hvad kunne du godt tænke dig at leve af, hvis der var frit valg på alle hylder? Fordi the sky is the limit. Så gå ind på vores sociale medier. Vi skal nok poste det hele inde på vores hjemmeside her. Og så må du bare have en forrygende aften derude. Tak.